Hej YouTube, og velkommen til en lille tutorial på hvordan man installerer maps til Minecraft 1.7, 1, bla bla bla, fuldstændig meget, tror jeg. Jeg er ligeglad. Allerførst skal du gå ind på internet. Jeg får sindssygt mange faner, når der jeg åbner. Jeg ved ikke hvorfor. Andre. Og så skal I gå ind på... Jeg går bare ind på Minecraft Maps eller noget andet. For helvede. Den kommer altid sådan en der. Gå derind. Eller ind på, Minecraft Forums eller et eller andet, så kan du vælge, hvad du vil. Adventure Maps, Survival Maps, Puzzle Maps, jeg ved ikke hvad det er, Creation Maps, Parkour Maps. Jeg tager bare parkour, fordi jeg kan godt lide parkour. Og hvis jeg lyder lidt snottet, så er det fordi jeg er rimelig syg. Okay, lad os bare... YOLO. Gå ind på den her. Skypark 2. Siden er hot. Trykker du på download. Kommer du til en adfly eller noget? Lad os tjene nogle penge. Fuck that shit. Copyright sikkert. Please wait. Skip ad. Så kommer du ind på Mediafire, så trykker du bare download. Kommer den herned. Og imens den loader, så vil jeg gå herned. Hernede. Hvis det er for dig, Windows 7. Laver du sådan en procent her, og hvis du ikke ved hvordan du laver den, så skal du holde shift ind og trykke 5. Så skal du skrive app data. Så laver sådan en der igen. Går du ind på roaming. Så går du ind på Minecraft. Så går du ind på saves. Så skal du se alle saves man har. Og imens vi har ventet på det, så den kommer op med det her. Og ja, så skal du gå ind. Er Danmarks eneste tv ud. Sådan der. Så skal du gå ind på den. Så skal du din mappe her. Den her lille mappe her skal putte herind. Og så vender den bla bla bla. Og så den derinde. Så burde stort set bare igen. Så vi gør en på Minecraft. Så trykker vi play. Og så single player. Må gerne være hernede. Ja, lige der. Park. Hedder den åbenbart, jeg ved ikke hvorfor. Så woo! Så er du inde. Så ja, det står så bare ved det man gør. Hvis I ikke vidste det. Der er måske nogen der gør det, der er nogen der ikke gør. Så ja, jeg er Turtle Gamer. Og vi ses en anden dag.